Her er vandkanten. Vandkanten er lige hvor havet stopper og bliver til strand. På stranden kan man se to højvandslinjer. Sommerhøjvandslinjen og vinterhøjvandslinjen. Vinterhøjvandslinjen er højere oppe på stranden end sommerhøjvandslinjen, fordi det blæser mere om vinteren. Blæsten skaber bølger, som gør, at vandet stiger højere. Ålegræsset kommer op med vandet og dør og bliver til detritus, som gør, at de enårige planter kan vokse ved højvandslinjerne, hvor ålegræsset ligger. Her er sodaurten. Sodaurten er en enårig plante, derfor gør det ikke noget, at planten vokser i vinterhøjvandslinjen, hvor den bliver skyllet væk, fordi så har den allerede frigivet frøene. Dette er en enårig SP. SP betyder, at vi ikke kender plantearten, men vi ved, at det er en enårig plante, da den vokser i vinterhøjvandslinjen. Strandaven har rødder, som er lange, som på en måde danner et net, som holder fast på sandet. På denne måde er strandaven med til at danne klitten. Kvikgræs har også netlignende rødder, som holder på sandet. Derfor er kvikgræsset også med til at danne klitten. Der kan vokse blomster i den grå klit, fordi at klitten giver læ, så sandet ikke fyrer væk. Så planter uden rødder som net har mulighed for at vokse der. Der er en tæt bevoksning af hyben i klitheden. Hyben er et problem, fordi de let spreder sig, så de gør det sværere for de andre planter at vokse i klitheden. Landprofilen. Det er kompliceret at få helt præcise data på landprofilen på grund af vejnet og folk, der betræder sandet. Men som vi kan se, har vi været oppe på klitten og gå. Det er det store spring, vi kan se på grafen. Vandprofilen. Til sidst i grafen er vi ved revlen. Sandbunden er dynamisk, altså den bevæger sig, og derfor er det svært at få noteret data med stor nøjagtighed.